Året var 2018, og det var en varm sommerdag. Dennis, min bror, var i gang med at rydde ud i sin garage, da han finder en gammel dåse surstrømning, som han havde skaffet sig 6 år tidligere. Surstrømning er en svensk delikatesse, som svenskerne spiser om julen. Retten består af sild, der er blevet lagt i salt i 3-4 uger, hvor den herefter bliver placeret i dåser og solgt videre til kunder og nysgerrige mennesker. Hvilket i realiteten ikke lyder specielt ulækkert, men det er ikke sagen. Eftersom det er råden fisk på dåse, så afgiver åbningen af dåsen en lettere kraftig lugt. En lugt og smag, som beskrives som en blanding af lort, gammelmælk og fordærvet kød. Lugten er så hæslig, at det i Sverige er forbudt ved lov at åbne en dåse surstrømning på offentlige steder, og flere fly har anlagt et forbud mod at have det med i bagagen. Dennis finder denne dåse, som er meget gammel, og straks tager han mig på tråden og giver mig et kald. Jeg får nu fingrene i dåsen og tænker, at jeg skal lave en video med det. Vi spoler nu 4 år frem i tiden, og jeg har glemt alt om dåsen med den rådne fisk. Indtil den selv dukker op i min garage, og jeg kommer i tanke om situationen. Vi har nu at gøre med en dåse fisk, der var råden for mange, mange år siden, hvilket siger, at den er meget, meget, meget råden nu. Og ja, I kan selv give jer til, hvad der skal ske nu. Goddag alle sammen, og velkommen til denne fantastiske video, hvor vi skal nyde noget delikatesse af den svenske art, kaldt surstrømning. Og i dag der har jeg taget en kollega med. Han hedder Jeppe Tofts. Så vi har lidt nerver på, hvis jeg ved ikke, om I kan mærke det. Jamen, så går der i gang. Ja, så må vi i gang. Vi har taget lidt wraps med i dag, fordi vi tænker, at vi skal lige have sådan hyggelig middag. Ej, vi skulle glemme duftlys og sådan lidt, men så er det bare åbent den. Og nå, jamen det gør du. Bedste vej, Sten Spier. Sten Spier. Sten Spier. Ikke imod mig. Ej, ja. Føj for han. Puh, fuck, hvor er det ulig. Hvor er film, far? Oh, what the? Jeg ser helt stjerner. Oh, what the? Prøv at se ned i. Hvad er det her? Hvorfor er der skum på? Ej, Mads, kaster du allerede op? Ja, det var en lille et. Ja, vi skal lige smage på det først. Puh, savn. Oh, what? Det lugter som, altså hvis man har været i IKEA, men der er folk, der er tyndske på gulvet. Den er sgu helt god. Det er en rigtig overgang, vi har fået fat i her. Åh, lige sådan en vind ind i fjeset. Det er bare med at smage på. Så er det heller ikke værre, vel? Det er ikke. Og i dagens anledning, så har vi også taget lidt ostehaps og cheddar med. Dressing. Og så sammenlagt med en god tortilla, så tænker jeg lige, at Jeg kan ikke få nok. Ej! Oh, what? Fuck, hvad lugter det bare forkert? Oh, what? Hvor er det ulækkert? Vi har ikke en vaffel, vi har ikke en vaffel, op på. Stop med det pjat, far. Så sådan her ser det så ud. Hvad er det værd? Hey. Satan! Kan jeg lige åbne modstart, som to? Ej, så. Ej, så nu skal vi. Så vi skal lige. Du kan ikke snakke. Jeg tænker, jeg giver den lige noget drille. Det er altså godt. Den kan godt tage lidt ekstra i dag. Man kan ikke spise det her. Prøv lige, det er helt galt der. Det. Ja, det er med knogler i hvert fald det her. Det får man fandme ikke uden. Knogler i hvert fald det her. Det får man fandme ikke uden. Jeg ryster helt. Vil du have første bid, eller hvad? Ja, det er da lige før det. Du kan bare tage den her af toppen. Men jeg ved ikke, om jeg tør. Jeg giver den noget mayo. Okay. Hvad er det dårligt, Tof? Oh, what? Ej, det brænder på tungen. Nej, jeg skal lige have det mere, tror jeg.
sund appetit derude til mine svenske venner. Jeg kan simpelthen ikke spise, når den der står foran mig. Ej, hvor er det ulækkert, mand. Der er altså lidt bud i den, der. Det kan man altså ikke komme udenom. Så er det vist heller ikke værd. Det er sådan, jeg forestiller mig, sådan gulvet i en svømmehalsbrug, det smager sådan aldrig blevet vasket. Så bare lidt af gas. Ja, det er den mest koncentrerede prut, jeg nu sådan har. Ej, det ved jeg ikke. Det er egentlig bedre, at vi har fået fat i, må jeg sige. Den var heldig i morgengangen i hvert fald. Ja, det er... Ej, det er... Ja. Ej, hvor er det klart. Jeg er faktisk bange for, at hvis jeg synker det, at jeg så kommer til at dø af det. Du får et helt tier, hvis du synker det. 2, 1, go! Kom, skat, søg! Er det så meget værre, end de fisk, man køber ned i Netto? Hvad fanden smager det? Du er ikke på en tortilla mere, eller? Altså, nu har vi jo taget to ud. Jeg vil faktisk sige, altså... Er det fandme muligt, at jeg siger? Ej, hvor er det ulækkert. Jeg kan mærke det i lungerne. Det er bare rent knogler, som sådan noget brunt noget, der flyver ovenpå. Jeg kan godt vide, hvad det brune er. Det er jo brun på den helt forkerte måde. Jeg giver en lille lag mere her. Ja, den skal også smage lidt. Det skal den altså. Og lugten, den er ganske vist utrolig, virkelig forfærdelig. Der er bare så meget knogle i den her også. Det er bare det, jeg ved. Det smager brudt. Hvorfor er der så meget ben? Nej. Ja, den er sgu god. Far, vil du ikke smage? Nej, tak. Jeg tror, jeg er krampe i leveren. Der er en eller anden, der slår ud i hvert fald. Det var faktisk lige så slemt, som jeg havde forestillet mig. Den gør sig bedst lukket i hvert fald. Ja, det gør den. Jeg er helt løv i hovedet, jeg ved ikke helt. Jeg har faktisk heller ikke mig selv længere. Der har været levende engang. Det er 5 år langt til siden da. Og det er ved at blive levende igen. Det er sådan cyklusen kører. Jeg forstår ikke, det der er skummelt ovenpå. Jeg ved ikke, om det er meningen, det skal være der på den måde der. Ej, du har lidt på næsen. Jeg smørte det ud i hovedet. Ej, jeg har også lidt. Jeg tror, det var det. Tak fordi I så med. Hold. Puha! Ej, det er virkelig slemt herinde. Det er virkelig meget slemt herinde. Bare der ikke er nogen af jer, der kommer til at røre noget et eller andet sted.